Hej, velkommen til endnu et afsnit af Grillet. I dag har vi Albert med. What up, prøv her. Hvis du er ny på kanalen, så tryk på abonner. Det er ikke der, man trykker. Og så kan du komme op ligesom en tilfældig seer. Så tryk på abonner. Do it, do it. Ja, yeah, do it. Gør det. Gør det. Og så klik også på klokken ved siden af. Det har jeg gjort. Fordi vi har seriøst en sindssyg 200k sub special, som vi meget gerne snart vil lave. Let's get this video started. Start den, Krille. Sig okay. Det. Har du taget min solbriller på? Det er Gucci King. Men det er min. Nej. Det er det. Nej, det er ikke. Jeg har købt nogle Gucci Brills. Måske det er Krills. Jeg har mange solbriller. I dag der skal der simpelthen ske noget mega, mega crazy. Jeg har spurgt mig, om jeg kan lave en challenge. Fordi det er det bedste. Jeg har taget noget med, som vi skal spise. Krille. Det er ikke dig, der har taget noget med. Det er mig, der har været nede og købt det. Spansk slik, drikkevarer, alt muligt. Ja. Meget af det er spansk, eller vi har i hvert fald købt et spansk supermarked. Weird shit. Hvor er vi lige nu, Krille? Mallorca. Despacito. Krille Calito. Krille han har lige bestilt en mojito. Og den var fyldt med et eller andet. Krilles kæreste er også. Ja, lige kom ind og sige hej. Sig hej til Krilles kæreste, Victoria. Hej. Bare lige sige hej. Hej. Krille, vi skal smage en masse dejlige ting, jeg glæder mig, mand. Sten, saks, papir. Sten, saks, papir. Okay, du starter. Nej. Jeg valgte farvet popcorn. Multifarvet popcorn. Flavor. Stod en popcorn her, man aner ikke, jeg ligger her i 4 år. Faktisk lidt ulækkert. Lugt dem. Beskriv lugten. De lugter af... Despas. Nej, hvad er det, du har på? Good again. Make your brain. Det rødder vi efter, ikke? Din kæreste rødder det op. You. Okay, Krille, lad os smage det. Okay, nu starter vi med rød. 3, 2, 1. Ej, hvor er det ulækkert, det her. Din kæreste rødder det op. Det smager på, kom med, kom ind. En candyfløde. Guld nu. Jalla. Altså, jeg får det dårligt. Ej, hvor er det ubehageligt. Jeg går ikke lige nu. Garaniseret popcorn? Nej tak. Stort. Krille, nu vælger du. Så skal du spise mig. Du vælger. Okay, Spider-Man. Den åbner du bare, Krille. Johan! Alle ved jo, at Spider-Man er fra Spanien. Eller noget. Ja. Jeg synes, den smager slikpind, for at være helt ærlig. Så din tur. Okay, og klar, jeg slår oven på din hånd. Hvorfor slår du på min hånd? For jeg så slår den ned i noget, du skal spise. Okay. Det er special emoji edition. Jeg ved ikke, om jeg kan efter så lang tid. Emoji edition. Ja. Bare send emoji. Det var sådan, Krille scorede sin kæreste, han sendte en emoji. Nej, han skrev bare, hej smukke. Jeg ved heller ikke, om det er spansk. Supressa. Det står på spansk. For fanden da, det er spansk. Det er spansk supermarked. Krille! Der er tre. Så går vi er tre. Ja. Okay, skal vi åbne den? Sådan hjælp mig. Christian Jensen. Der er legetøj med. What? Nej. Oh. Der er emoji. Nej. Yes. Jeg sender den her til dig, Victoria. Tak. Og send mig. Ny kæreste. Fuck, Krille. Du ejer jo ikke en emoji. Jo, jeg gør. Du har lavet en sang om en emoji. Det er for ejer et lort. Nå. Desværre, jeg ejer det ikke. Lad os stadig håbe, at jeg kommer til at eje emoji en dag. Okay, er vi klar? Vi smager. 3. Det gør godt lige. Det er faktisk godt. Hej, du må gerne flå den. Kan du ikke lide? Vi ses. Vi ses, skat. Hej. Åh, frøderen. Hvad siger du? Jeg ville jo bare gerne have haft den. Hvad siger du, Krille? Jeg ville jo bare gerne have haft den. Jamen, en form, man. Gør jeg? Ikke lige nu. Jeg har mistet 1000 følgere på Instagram. Ja. Altså, jeg skal give dig et shout-out, eller? Ja. Gå ind og følg Albert Dylan på Instagram. Det er jo ikke det, jeg hedder. Nej. Så må du fandme skifte navnet. Hvad skal vi prøve nu? Vi kunne prøve at give mig et shout-out på Instagram. Fuck nej. Krille! Nej, fordi nu vælger jeg. Jeg har købt slik til jer. Du værdsætter den ikke. Jeg kan ikke græde mere, Krille. Det bliver for trist. Det er ikke Fie Larsen, for fanden, jo. Hvad? For fanden da! Christian! Not today, little motherfucker! You can... Nu prøver vi de her. Det er så ulækkert. Det er mærkeligt! Vi har købt frugter med creme ind i. Og det, jeg glæder mig til, det her. Ej, hvor er det? Voldunderligt, det her. Den er jo ikke engang vasket, den her. Skål! Ej, den er helt blød, jo. Damn, jeg har mødt i Thailand. Ej. Virkelig klamt, det her.
Ej, det kan jeg ikke lide. Det kan jeg ikke lide. Virkelig syret. Der var nogen, der har proppet lort i det her. Altså, der er nogen, der er skidt i den her. Ej. Der er vist nogen, der er ved at få sukkerchok. Krille, lad os komme igennem. Lad os lige tage den hurtigt. En pinky. Pinkies. Og så laver vi en pinky imens. Ej, Krille, jeg kan ikke mere. Krille, jeg kan ikke mere. Fy for satan. Jeg har faktisk noget meget specielt ting med. Vil du ikke høre, hvad der er? Hallo? Jeg skal lige have mine briller på. Romkugler på glas. Nej, det er jo umuligt. Er det en romkugle, der er proppet ned i glas og smeltet? Jeps. Hvem finder på det her? Så skynd dig at lukke til den, når du skal låge. Ej, oh, der nu. Nu, Krille. Det kan jeg brækker mig seriøst. Ej, det er sådan helt fudingagtigt. Ja, meget dum idé. Nej, lad være med det her. Føj. Christian, han ville meget gerne have det, vi var i supermarkedet. Mere buden. Gud fanden drypper den, mand. Hårdt for fanden. Oh. Wiggle, wiggle. Dude, wiggle, wiggle. Det er for din kind. Ej. Godt, du har en kæreste, der kan rydde op. Det er dejligt, du har en kæreste. Fuck jer, yeah, drenge. Fuck jer, yeah, drenge. Prøv at sige noget mere, prøv at sige noget mere. Fucking grimme. Fucking grimme. Ja. Krille, jeg ved, hvor meget ære betyder for dig. Og når jeg klasker noget i hovedet på dig, vil du også klaske noget i hovedet på mig. Men nej, jeg gør det selv. Okay. Nej! Men Krille! Så godt, vi har to med jer, ikke? Kan du fyre den her? Ej, Krille, jeg ved ikke. Men du skal! Fuck, hvor klam, Krille! Ja, bare brug din t-shirt. Køb Monster, lad os lige smage for fanden. Punch. Jeg synes, vi har købt en masse forfærdelig lorteslik. Så er det godt, jeg har taget en god ting med, faktisk. En hemmelighed. Vil du se, hvad det er? Jeg lover dig, du kommer til at elske det her. Okay. Så lukker jeg ind. I am ready, Nelly. Jeg er kæld. Du må godt åbne øjnene nu. Det er en chokoladepizza. Nej. Er det en kage? Nej, det er en pizza. Altså en pizza med chokolade på. Nej. Den her er for sindssyg, jo. You can buy it in every supermarket in Spain. Skal den laves? Lad os få den ind i ovnen. Så er der ikke andet end vente. Verdens største slikpind. Kan det pizzaen for fanden? Rødbrød. Det er meget, meget mærkeligt. Altså, det er rigtig dej med pizza på. Fuck, hvor weird. Det lugter af sådan en brændt chokolade. Jo, lad os prøve et stykke. Så er det pizza time. Det er meget varmt. Ej, jeg kan ikke. Okay. Det var simpelthen for nøgenklam. Du brækkede dig lige ud af pizzaen. Ja. Føj for satan, hvor du ligger det pis, mand. Få det væk. Kan jeg brækker mig at se på det der. Ej, hvor var det en god pizza. Den kan jeg klart anbefales i hvert fald. Rigtig god. Nej, Krille, vi har nyt. Vi har smagt på alle de ting her. Pizzaen var fucking ulækker. Du kan tage den med hjem, Krille. Vi giver den til din kæreste. Vil du ikke smage den, Victoria? Nej. I hvert fald, tusind tak fordi du så med. Det har været mega grineren at smage, eller... Nej, det har det faktisk ikke. Nej. Ad. Husk at abonnere, hvis I ikke har gjort det nu. Vi skal nå 200.000 abonnenter, vil være sindssygt. Husk at like. Vi ses. Hey! Sluk nu kameraet. Fuck, hvor var det klamt. Jeg fik et chok. Hvorfor brækkede du? Det var virkelig... Det var sådan en rigtig bræk, der kom. Prøv lige at se, hvad der ligger rundt omkring på gulvet. Det der sådan lidt sørst op.